Ude ved containeren finder Karoline en af de ting, Miguel er allergladest for. En hybrid cykel. Det er sgu da elektrisk. Hey, Miguel! Ej, hvor er det morsomt. Du tænder din cykel, som du tænder en bil. Ja. Flip på det cykel på den. Jamen, du cykler jo. Ja, man skal cykle. Hvad er pointen så i, at den er hybrid? At den hjælper en til en. Hvis jeg træder i pedalen, ja, så hjælper den mig en gang også. Okay, hvorfor har du købt en hybrid cykel? Fordi jeg har det langt på arbejde. Wow! Nej, hvor er det, nej, hvor er den morsom! Ej, hvor er den spøjs! Så cykler hun væk. Ej, hvor er det sjovt, det her! Det er altså vildt morsomt, der. Det er jo ikke det, du går hen og får vildt meget kondi af. Det er alligevel hårdt at cykle på. Ej! Jamen, Miguel! Jeg har den må du længere ud på landvejen med. Jeg har ingen kondi. Altså, min kondi er ikke særlig god, fordi det er mange år siden, jeg har lavet noget sport. Ja. Sådan noget siger man ikke ustraffet til Karoline. Det er spændende. Hvorfor tager du ikke den tid? Okay. Det bliver hurtigt tydeligt, at der er mere vosniaki i Karoline, end der er i Miguel. Oj, sorry! Ej, hvor godt! Yes! Jeg fik det over nat! Du har slet ikke forberedt på. Ja! Game set, love! Game, set, match! Undskyld, det var virkelig ondt. Ja, det lykkedes. Muchas gracias, señor. Buena partida.